Jeg elsker det. Er der ikke også noget tekstur? Ligger der ikke sådan noget casino-tekstur nede under eller sådan noget? Jo, det der, hvor Der er et helt effektspor, hvor der bare sker ting. Ja, ja. Exit show begin. Jeg styrer effektsporet lidt. Det er virkelig... Altså, det er børn, ikke? Så har der virkelig brug for noget. Der skal ske noget. Ja, det er nu. Okay. Nå. Indtil videre har der ikke været sådan den samme lyd. Nej. Det er ligesom bare sådan en ny udskiftning. Nytår. På piratskibet. Det er virkelig sådan kurateret. Ja. Hver eneste lyd. Der er den. Det er sygt. Man skal næsten lige solo noget af det der, alt det der bras og sådan noget. Alt, hvad Ja, vi skal næsten lige høre. Det er fucking sindssygt. Vi skal bare have det her stykke for mig, så det der lyden er ankeret. Det er seriøst. Okay. Shit, mand. Det er så voldsomt.